Hej alle sammen. Nu vil jeg lige lave en lille videoblog til jer, fordi jeg synes, det er ret lang tid siden, jeg sidst har lavet en. Så det tænker jeg, det kunne være meget hyggeligt. Og det ser ud som om, at mange af jer gerne vil have en lille videoblog, så det skal I da få. For tiden der sker der bare ret mange ting i mit liv. Jeg har enormt travlt med skolen, med eksamens, hejs og jeg ved ikke hvad. Altså der er simpelthen så mange ting lige for tiden, som bare gør, at jeg ikke får blogget så meget, som jeg egentlig gerne ville. Og som jeg også kan se på mine øjne, så ser jeg rimelig smadret ud, hvilket jeg også er, fordi jeg kommer alt for sent i seng hver aften, og det er noget værd gøjl, men ja, sådan er det jo nogle gange. I morgen der skal jeg til Aarhus med min klasse, og i Aros, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Det er altid så hyggeligt at være afsted med min klasse, for jeg har bare den bedste klasse i hele verden. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og ellers så skal jeg snart til København med min musikskole, fordi jeg skal spille koncert derovre. Og nu skal I ikke tro, det er sådan noget kæmpestort. Men det er det virkelig ikke. Så hvis I gerne vil ind og høre mig spille, så kom forbi et eller andet vinstue, et eller andet i Tivoli i København. Så kan I høre lille mig fyre den af på klaver. Nu skal det også være lidt alvorligt. Ellers så sker der sgu ikke så meget. Det er stille og roligt, altså. Der sker jo ikke så meget her i Randers. Den der lille by. Så lille er den heller ikke. Ellers så nyder jeg bare, at det er ved at være forår og sommer, og min lillebror skal snart konfirmeres, så det bliver spændende. Og her i weekenden, der skal jeg arbejde, så skal jeg til Aarhus, ud til min storesøster, og så skal vi ud og shoppe og sådan noget. Så det bliver også rigtig hyggeligt, glæder jeg mig også til. Men ellers så håber jeg også, at I har det rigtig godt derude, og I nyder livet, og nu bliver det rigtig poetisk, kan I godt høre. Men at I har det godt, jeg håber, at I har det godt derude. Men nu vil jeg ikke snakke mere. Og jeg skal lige sige, at den her den er optaget på min iPhone, fordi min computer den er spastisk, så der er ikke noget webcam på mere, så jeg tænker, hvad gør jeg? Så tænker jeg, iPhone, ikke? Den kan altid bruges. Så hvis det er sådan lidt, jeg tror faktisk, at det er bedre kvalitet på min iPhone, end det var på min computer. Men anyways, jeg håber, at I overlever, og jeg håber, at I synes, det var fint nok, det jeg lige fik, en lille update, jeg lige fik lavet til jer her, og så må I have det rigtig, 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 rigtig godt. Hej hej!